Vi har til min YouTube-kanal. Mit navn er Hegel Stokkanal. Her har vi nordiske anmelder os til Lint. Lint nummer 10. Og det var nordiske anmelder os til Lint. Lint nummer 10. Det var nordiske anmelder os til Lint nummer 10. Her fra Skagen. Skagen station, året 2000. Året 2021. Vi ses i næste video. Her fra Skagen. Skagen station, året 2021. Mit navn var Dag Hegers 2.0. Husk at smide videoen et like.